chefur. Lad være med det. Nej. Ja. Nej. Louise. Hvad laver du? Drikker lige noget tømt. Tømt? Er det sådan, du sover i? Jeg skal ikke tømt. Tømt. Skål. Er du tørstig? Drik. Er du ikke tørstig med? Er du nok galt? Fryser. Jeg kan have noget selv. Nej, det må du ikke. Det er sjovt. Louise! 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 Anja! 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 Kom her. Anja! Stefan familjen. Varsågod, galen, det var bara. Du er så fin. Du minder mig på gammel gyse. Stefan familjen. Louise? Er du en hund? Nej! Louise? Anja? Hvor er det? Hvor? Stefan familjen. Det kan du bare. Jeg ved ikke rigtig, om det er dig, der er sjovt at optage det, Louise. Nej. Nej! Lad være. Stefan familjen. Nej. Nu dør du. Det er den for mig. Nu dør baby. Nu dør du lige. Har du tørt? Hvorfor du så på det der telt? Tæt. Ja. Hvad kommer med? Louise? Hvad var det? Ja. Kan du nu gå? Jo. Stefan familjen. Jo. Jeg kommer på. Jo, jeg gør. Jeg gør det hele. Jeg får opdrage mig. Louise? Nej. Louise? Jo. Jeg får opdrage mig. Undom. Stefan familjen. Jo. Jo. Hej. Hvad laver du? Hvad laver du? Så hun lige, du var god i seng. Okay, hun ligger ikke på mig. Så hun lige, du var god i seng. Det håber jeg ikke, så jeg kræfter, hvor der er sovetungt. Jeg ser ham på skubben. Nej, jeg synes, det er så uhyggeligt. Ja, jeg ved godt, hvad skum betyder, ikke? Hallo. Hvad kom du? Hallo.